Thomas Smith, 47 år, død 10:45 efter dødelig indsprøjtning. Ingen komplikationer under henrettelsen. Ja, normalt ville man jo se det som komplikationer, at døden indtraf. Men ikke lige i deres tilfælde, Mr. Smith. Nå, men lad os se at komme i gang. En puls her, og en puls der. De er i sandheden død, Mr. Smith. Vi kan også forklare deres begyndende rigor mortis. Ja, men hvis de vil have mig undskyldt et øjeblik, Mr. Smith, så får jeg lige taget hul på papirarbejdet. Det, der skal ske nu, Mr. Smith, er, at jeg skal have taget en blodprøve fra dem. Det gør vi for at undersøge, hvorvidt at narkosemidlet har virket korrekt, og at de ikke har lidt ubehag, da de andre stoffer, der senere blev sprøjtet ind i deres krop, satte deres vejrtrækning og hjertefunktion ud. Det er selvfølgelig meget vigtigt for os, at de ikke har haft en dårlig oplevelse under deres underretning. Den slags kan vi analyseres frem til ved at måle det givne antal enheder af de forskellige stoffer i deres blod. Hvis de ønsker at modtage en konklusion på denne analyse, så skal de blot sige til. Når ikke, jamen de kan også altid søge aktindsigt på et senere tidspunkt, hvis de skulle ombestemme dem. Se, jeg kommer altså til at stikke dem lidt i hjertet, Mr. Smith. Derfra er deres blod med sikkerhed stadig friskt og brugbart. Desuden er det med blod fra hjerteregionen, at man lettest kan analysere sig frem til, hvorledes de forskellige stoffer har fordelt sig i deres krop. Normalt ville man måske advare dem mod et lille prik, men det bliver vel sagtens ikke nødvendigt i dag. Så. Ja, men det gik jo fint. Så er den del af arbejdet sådan set overstået. Jeg vil tillade mig at tage det lige ud af posen, Mr. Smith, siger de. Hvis jeg virker en smule anspændt, så er det fordi, jeg normalt har med levende patienter at gøre. Det virker på en eller anden måde bare mere naturligt at skære i folk for at hjælpe dem.
Men i dag bør jeg vel tænke over muligheden for at hjælpe andre, som i fremtiden skulle komme i samme situation som dem. Ja, og i det mindste er der vel meget ringe risiko for, at jeg skulle komme til at skade dem, hvis jeg skulle gøre noget forkert. Så det, der skal ske nu, Mr. Smith, er, at jeg skal have tømt deres mavesæk for dens indhold. Det er således, at folk, der skal gennemgå det, de lige har oplevet, har en tendens til at overspise en del i forbindelse med det sidste måltid. Det fører til en stor udspilet mavesæk, og deraf forhøjet blodcirkulation i mellemgulvet. Og det kan til tider føre til, at en betragtelig del af narkosemidlet bliver optaget i mavesækken, og derfor ikke har den fulde ønskede virkning. Derfor analyserer vi deres maveindhold med henblik på, om proceduren for fødeindtag inden en given henrettelse skal genovervejes. Man kan forestille sig, at folk som dem i fremtiden ville blive sat over for et valg om at faste et døgn inden henrettelsen, eller blot blive udpumpet straks inden. Men ud skal det i hvert fald nu. En tanke slog mig pludselig, Mr. Smith. Siger de, jeg har ikke fået spist min frokost endnu, og jeg kunne forestille mig, at jeg kunne risikere at miste min appetit under et indgreb som dette. Så med forlov, så tager jeg lige et mellemmåltid, inden vi fortsætter. Men de har vel heller ikke noget, de skal nå. Tillader de, Mr. Smith. Her er desværre ingen stol. Det er egentlig en sjov ting, det der med et sidste måltid. Ikke mindst disse krisetider. Jeg mener, det er jo totalt ressourcespild at fodre en mand, som ikke engang ville kunne nå at fordøje måltiden. Og i hvert fald med sikkerhed ikke ville kunne få brugt den energi, et eventuelt delvis fordøjet måltid ville producere. Men det skal vel ses som en slags trøst. Jeg hørte for et par år siden en historie om en mand, som valgte ikke at spise sit sidste måltid. Philip Workman hed han vist. Han bestilte en stor vegetarpizza og bad fængselsbetjentene om at give den til den første og den bedste hjemløse, de kunne finde. Så det er en ressourcefordeling, der er til at forstå. Men desværre så mente fængselsmyndighederne ikke, at det var deres pligt at fuldføre en sådan opgave, som denne Workman havde givet dem. De har så endte det med, at han bare ikke spiste noget. Men sagen kom frem i medierne. Og det førte til, at tusindvis af mennesker landet over bestilte store vegetarpizzaer og sendte dem til herberg rundt omkring. Så selvom det han måske havde set som en sidste god handling ikke lod sig gøre, som han havde tænkt sig, ja, så havde selve ideen langt større effekt, end han overhovedet kunne have drømt om. Folk blev simpelthen inspireret af den uselviske handling.
Men var hun nu også så uselvisk? Jeg mener, han havde jo ikke noget at bruge det måltid til. Og det er noget fra sig, som man ikke har brug for. Er vel ikke særlig opoffrende. Det får mig til at spekulere over denne Mr. Brygmans motiv med sin forsøgte pizzadonation. Siger de, Mr. Smith. Jeg har spekuleret en del over Jesus og Bibelen og den slags på det seneste. Og hele det der med, at anger inden døden giver syndsforladelse og derfor evigt liv i paradis. Ja, det lyder jo for så vidt nemt nok. Især for folk, som ved, hvornår de skal dø. Men Jesus sagde også, at det er lettere for en kamel at komme igennem et nåleøje, end det er for en rig mand at komme i himlen. Og det må jo betyde, at man skal give sin egen del fra sig, inden døden indtræder. Det jeg mener, Mr. Smith, er, at folk, som har forladt livet på samme vis som dem og Mr. Brygman, jo har en unik mulighed for at komme i himlen. I vidste jo nærmest med sikkerhed, hvornår I skulle dø. Og havde derfor alle muligheder for at angre jeres synder inden. Og desuden, så har I jo fået frataget jer alt under jeres forvaring. Ja, sågar jeres frihed. Ja, undskyld mig, Mr. Smith. Jeg er selvfølgelig en fri mand nu. De har jo modtaget deres straf. Men det siger vel, hvad jeg mener. Og måske var det netop det, som Mr. Brygman havde tænkt på. I denne verden, hvor så mange sulter, så kan man jo ikke just forestille sig, at en stor, fyldt mavesæk skulle kunne fungere som adgangsbevis ved Sankt Peters port. Så ved at undlade at spise, men rent faktisk forsøge at give sit måltid fra sig, ja, så har Mr. Smith måske ikke blot inspireret en masse mennesker til en lille smule godhed, men rent faktisk købt sig til en evighed i paradis. En ganske interessant tanke, hvis de spørger mig. Ja, men nok om mine små filosofiske tanker. Vi har jo også et job her, der skal gøres færdigt. Så, Mr. Smith, skal vi prøve at se, hvor gode chancer de har for at opnå en evighed i paradis.